Nordmændene, ja, de har en af verdens bedste playmaker. Hun hedder Gro Hammerseng, og gid hun var dansker. Hun bor i Danmark. Hun spiller håndbold i Danmark. Men desværre er Gro Hammerseng norsk. Hun ville gerne, men heldigvis skal hun ikke spille mod Danmark i dag. Det er alltid gøy at møte Danmark. Det er jo specielt. Det er altid nogle jævne kamper, og det er 2 gode hold, så det glæder jeg mig da til. Gro Hammerseng er spilfordeler og styrmand, og måske Norges allervigtigste spiller. Men i går kunne hun ikke ændre ved, at Norge tabte til Rusland. Jeg er selvfølgelig lidt skuffet og lidt irriteret over, at vi tabte. Jeg ville gerne vinde den her kamp. Norges nummer 10 spiller i ICA Sporting og kender flere af de danske spillere. Derfor er Aarhus trods alt ikke det værste sted at være på udebane. Jeg begynder at føle mig lidt hjemme i Danmark, så jeg synes, det er hyggeligt, at vi spiller her i Aarhus. Det er da dejligt, at hun er glad for at være i Danmark. Men det dejligste ville nok være, hvis hun spillede for det danske landshold. Søren Gro Hammerseng, hun spiller jo altid rigtig godt, når hun er på det norske landshold. Hvorfor er det, at hun spiller så godt der? Nej, men det tror jeg er stort. Gro befinder sig godt på det norske landshold, er sådan en forlænget arm i forhold til Maja Breivik, træneren. Hun er har en meget speciel rolle på det her norske landshold, og det tror jeg lidt af hendes hold et eller andet sted. Og derfor så blomstrer hun op, hver gang hun kommer hjem, eller hvad man skal sige, og skal spille for Norge.